I den her video vil jeg så vise, hvordan man udregner varmekapaciteten for det her simple system, som vi har set før i en tidligere opgave. Og så vil jeg også vise, hvordan man plotter den, og hvordan man finder maksimumværdien som en funktion af temperatur. Så vi starter med at definere den indre energi for det her system. Og det har vi så været fundet før i en af opgaverne. Og det er så antallet af partikler. Og i det her tilfælde tager vi Avogadros tal, så vi får det her i joule per mol. Så Avogadros tal her, som vi så definerer senere forneden. Gange med, og det er så gennemsnitsenergien, eller middelenergien for det her system. Og det er så epsilon, og det skal vi så gange med sandsynligheden for at være i den exciterede tilstand. Epsilon, det er energien for det exciterede energiniveau. Og nu skal vi så gange med sandsynligheden for at være i det exciterede energiniveau. Og det er så 3, det er udartningen, gange med eksponentiel funktion af epsilon, løftet i, eller epsilon divideret med k, det er Boltzmanns konstant gange med t. Og det skal vi så dividere med tilstandssummen, som er 1 plus 3 gange eksponentielle funktion her. Sådan her. Og det er en funktion, definitions. Okay, det er så den interne energi. Og varmekapaciteten er så første afledning af det, er energien med hensyn til temperatur. Og her skal vi så have varmekapaciteten. Eller vi starter, vi starter først med at tage første afledning af det. Og det er det så, måden vi gør det på, er at gå op her til expressions, og så vælger vi afledningen. Det er en funktion af t, og det vi tager afledningen af, det er så den indre energi. Sådan her. Som er en funktion af t. Og det får vi så her. Og det ser rimelig pænt ud. Godt. Det her, det kan vi så simplificere lidt ved at fortælle Maple, at vi ikke kan, at det du har i bunden her, eller generelt, det du har, det er alle positive tal, eller i hvert fald alle ikke negative tal. Så for at simplificere, så går vi ned i menuen her, simplify, og simplify, og så assuming non-negative. Sådan her, så får vi lidt pænere udtryk. Og det er så varmekapaciteten. Og da det er en afledning af U, så er det varmekapaciteten som en funktion af konstant volumen. Det har vi så her. Det er så også en funktion af T. Og det skal vi så kopiere ned her. Her, sæt det ind. Fint. Så det er så vores definition for varmekapacitet. Og det er en funktion. Godt. Det næste vi så skal gøre, det er at plotte det her. Og for at vi kan plotte det her, så skal vi selvfølgelig give nogle værdier for k og for epsilon og for Avogadros tal. Så vi starter med Avogadros tal, som er 6,022. Gange med 10 i 23. Det var den ene. Så har vi k. Og jeg kan egentlig aldrig huske k. Det jeg kan huske, det er r. Det er kun 4 cifre, man skal huske. Og, men k er selvfølgelig r divideret med Avogadros tal, så det kan vi få på den her måde. Godt. Og så skal jeg have epsilon. Så der skal jeg fjerne den her, og så jeg kan få mit epsilon. Og den værdi, vi tit bruger, det er 2,5 kilojoule per mol.
Så 2,5. Det skal jeg så lave om til joule, for jeg gange med 1000. Og så skal jeg så lave det om til energi per molekyle. Og det gør jeg så ved også at dividere med Avogadros tal. Sådan her. Og til sidst skal jeg så plotte den her funktion. Så jeg skal plotte den varmekapacitet som en funktion af temperatur. Og det gør jeg så fra t lig 1 til 300. Sådan her. Og så skal jeg lige scrolle lidt ned her. Hvis jeg ellers kan finde min mus. Der er den. Der kan vi så se, at varmekapaciteten har et maksimum her. Et eller andet sted. Og det, hvor ligger det maksimum? Det ligger omkring en... Ja, det er lidt svært at sige, men omkring en 110 Kelvin. Sådan rundt regnet. Og det kan jeg så få lidt mere præcist ved at gå ind her. Og så skal jeg gå op i plot. Nå, jeg skal lige have min probe først. Sådan her. Så jeg klikker simpelthen på plottet. Ja, og så har jeg en probe her, det er det, der flytter rundt her. Ikke? Og for at vide, hvor lige nøjagtigt jeg placerer min probe, så kan jeg gå op her i plot, probe info, og så nearest point online. Altså det er hvor det tætteste punkt på selve linjen. Ikke? Så hvis jeg går ind her, og finder mit maksimum, så kan jeg se, at det her maksimum, det finder jeg så ved 104-105. Kelvin. Og så har varmekapaciteten værdien af 8,48. Så det er det, jeg har brug for.